Udsendelsen er sponsoreret af Kvickly. Velkommen til Middelfart Lokal TV. Ja, velkommen her til Middelfart Lokal TV. Ja, så skal vi til byrådsmøde. Der er rigtig gang i diskussionerne omkring den nye skoleordning. Og her der diskuterer man jo så budgetterne og hvordan de skal skrue sammen for eftertiden. Velkommen til byrådsmøde. Sag nummer 131, likviditetsoversigt per ultimo 3. kvartal. Byrådet skal kvartalsvis orientere økonomi- og indenrigsministeriet om kommunens likviditet opgjort efter kassekreditreglen. Likviditetsopgørelsen er baseret på et gennemsnit af kommunens daglige likvide beholdning over de seneste 12 måneder. Kravet er, at gennemsnitslikviditeten skal være positiv. Likviditetsopgørelsen for 3. kvartal viser, at den gennemsnitlige likviditet i perioden fra 1. oktober 13 til 30. september 14 udgjorde 144 millioner kroner. Det svarer til en gennemsnitlig likviditet på 3815 kroner per indbygger. Likviditeten efter kassekreditreglen er over det seneste kvartal reduceret med 6 millioner kroner. Nedgangen var forventet og skal først og fremmest ses i lyset af den negative likviditetseffekt fra oprettelsen af Udbetaling Danmark. Ser vi fremad, så forventes gennemsnitslikviditeten at være stabil i resten af 2014, mens likviditeten samlet set forventes reduceret til 78-79 millioner kroner frem med udgangen af 15. Reduktionen skal primært ses i lyset af, at der er planlagt et kassetræk i forbindelse med opførelse af det nye rådhus. Sagen er taget til efterretning. Så er vi kommet til sag 132, 4. budgetopfølgning per 30. september 2014. Forventningen til regnskabsresultatet for 2014 ved 4. budgetopfølgning er et driftsoverskud, som stort set svarer til forventningerne ved budgetlægning. Driftsoverskud skal finansiere anlæg, afdrage på lån samt indskud i almen byggeri. Bag de helt overordnede rammer og tal gemmer der sig en række nuancer i budgetopfølgningen. Brydes driftsresultatet op, viser det sig et mere forbrug på serviceområdet og et mindre forbrug på det budgetgaranterede område. Der kan således konstateres en merforbrug på netto 7,6 millioner kroner på serviceområderne, hvor der er tilknyttet en sanktionsmekanisme. Der er i budgettet indlagt en buffer på 14 millioner kroner til at imødekomme risikoen for sanktioner, og der er således kraftige indikationer på, at der blev trukket veksel på bufferen i forbindelse med regnskabet. Som det fremgår af sagsfremstillingen, er det særligt på skoleudvalgets område, at der er udfordringer med budgetoverholdelsen. Merforbrug kan brydes op i to dele. For det første et merforbrug af centralt opsparet midler på 4,5 millioner kroner til lærerarbejdspladser i forbindelse med skolereformen. Dette forbrug skal ses i direkte sammenhæng med forbedret regnskabsresultat for 2013, som følge af opsparet lockout-midler, som netop var dedikeret til lærerarbejdspladser. For det andet er der mere forbrug på de decentrale enheder på ca. 9 millioner kroner. Børne, unge og fritidsforvaltningen har som opfølgning på merforbruget holdt møder med samtlige decentrale ledere på skoleudvalgets område. På baggrund af samtalerne står det klart, at hovedårsagen til merforbrug blandt andet skyldes for det første engangsinvestering i forbindelse med reformen, for det andet, at mange netop i 2014 har valgt at bruge deres opsparede midler, og at andre ikke tilsvarende
har sparet op. For det tredje, at skolelærerne generelt set skulle begå nogle erfaringer med hensyn til sammensætning og størrelsen af personalegruppen ind i en skolereform. Og for det fjerde, at fritidsklubberne, der har erstattet SFO 2, har ikke haft det forventede antal tilmeldinger. På den baggrund er der allerede iværksat handlingsplaner med en række skoler, således at merforbruget ikke gentager sig i 2015. I forbindelse med budgetvedtagelsen for budget 2014 besluttede byrådet at udvide skoleudvalgets budget med 10 millioner kroner, således at økonomien i reformen kunne hænge sammen og derudover også kunne styrke serviceniveauet yderligere. Jeg har stor forståelse for, at det tager tid at få reformen helt på plads i hverdagen, og at det kortvarigt kan give sig udslag i nogle økonomiske udsving. Men det er helt afgørende, at vi fremadrettet holder skoleøkonomien inden for de økonomiske rammer, som byrådet har stillet til rådighed. På de øvrige udvalgsområder er der i store træk godt styr på budgetoverholdelsen. Særligt hæfter jeg mig ved, at der på ældreområdet kun forventes en merforbrug på samlet 0,6 millioner kroner. Jeg kan således konstatere, at der er arbejde med og løst en række økonomiske udfordringer, som tidligere på året gav anledning til forventning om et større merforbrug. På anlægsområdet er der gennemført rigtig mange projekter i 2014. Når der forventes et mindre forbrug ved denne budgetopfølgning, ja, så skyldes det udelukkende likviditetsfløvet i forbindelse med rådhusbyggeriet. Økonomistyring er grundsten for, at vi kan udvikle os som kommune. Det så vi blandt andet illustreret ved budgetlægningen i sommer, hvor vi har mulighed for at prioritere ekstra midler til anlægsområdet. Derfor er det helt afgørende, at vi får styr på de afviser, denne budgetopfølgning viser, og at vi hurtigst muligt kommer tilbage på rette spor. Der er allerede taget en række initiativer til det på skolevalgets område, og jeg forventer derfor, at vi går et nyt budgetår i møde med styr på udgifterne, så jeg anbefaler sammen med økonomiudvalget sagen godkendt med de indstillinger, som der fremgår af sagsfremstillingen. Morten Weiss Petersen. Ja, der er et gammelt ordsprog, der siger, at fanden gemmer sig i detaljen. Og jeg vil læse jo også den her udmærkede fremstilling, og vi er selvfølgelig fra den konservative gruppes side helt med på at anbefale at køre videre med disse resultater i den opfølgning. Men jeg kunne ikke lade være med at trække en lille smule på smilebåndet, da jeg kom ned til dot 4, som du også oplæste, Sten. Skolelederne har generelt set skulle begå nogle erfaringer med hensyn til sammensætning og størrelsen af personalegruppen ind i en skolereform. Jeg tager den lige en gang til. Skolelederne har generelt skulle begå nogle erfaringer med hensyn til sammensætning og størrelsen af personalegruppen ind i en skolereform. Jeg kløede mig lidt i nakken og sagde, hvad er det egentlig, der står der? Og så pludselig gik der en pros op for mig. Der er simpelthen tale om, at man på nogle af skolerne ledelsesmæssigt ikke har fået på en god måde trukket så mange timer ud af lærerne, som forudsat budgetmæssigt. Og så er det, jeg siger til inspiration på et senere tidspunkt, så skriv det der for pokker. Så skriv det der, i stedet for sådan noget som det her. Det er jo et gennemskueligt forsøg på at kamuflere en upopulær virkelighed. Vi har en usædvanlig dygtig administration. En gang imellem er der altså et eller andet, der mislykkes, så skal det også frem til overfladen. Har generelt skulle begå nogle erfaringer. Men med de ord kan vi altså godt anbefale anbefalingen. Mikkel Dagmuse. Ja, for SF er det jo vigtigt, at der stadig er den her decentralisering i økonomien, og dermed også skolelederne kan få lov til at begå sig nogle erfaringer, ligesom alle andre ledere skal lave nogle erfaringer. Det er jo en helt ny situation. Der håber SF i stedet for, at vi overlader det til det decentrale niveau, og ligesom prioriterer, hvad der skal til. Det er jeg ret sikker på, at de nok skal komme ind i. Den anden del er, at vi har jo sådan set et driftsoverskud på cirka 7,6 millioner kroner. Ligesom når vi også kigger på mere forbrug, så kunne vi måske også kigge på, når der er et mindre forbrug, hvad det sådan skyldes, så når vi får leveret det service til folk, som vi egentlig har budgetteret med, så skal vi selvfølgelig også hele tiden følge op på, når der er et mere forbrug, men også når der er et mindre forbrug. På den måde så tror jeg også, at vi kan levere den service af borgerne, de forventer af os.
Johannes Lundsfry. Ja, som formand for skoleudvalget, så tænkte jeg også, at jeg lige vil give et par kommentarer med i forhold til budgetoverskridelsen, på, særligt på skoleområdet. Og det er klart, at det er et eller andet område, hele økonomien, som vi følger meget nøje i skoleudvalget, har gjort det løbende gennem skoleåret. Senest i forbindelse med sidste udvalgsmøde, hvor vi også diskuterede budgetopfølgning og også de fremadrettede initiativer i forhold til budgetopfølgningen. Og det er jo særligt vigtigt at følge økonomien nu her i år, hvor det er, at man står midt i stor reformtid. Altså man kan sige, at der er jo både skolereformen, men der er jo så også reformen af arbejdstidsaftalerne, og der er hele diskussionen omkring inklusion og børnefællesskaber, som vi arbejder med i Middelfart Kommune. Så der sker rigtig, rigtig meget på skolerne lige nu. Og det gør det jo ekstra vigtigt, at man er meget ops på at følge også økonomien, samtidig med at man følger pædagogikken og alle de andre ting, der skal ske. Og man kan sige, jeg synes sådan set, generelt set, så gør skolerne rigtig, rigtig godt, men der er masser af plads til forbedring, når det angår budgetstyring. Nu borgmesteren delte det lidt op. Man kan sige, der er hele samlet afvigelse på godt og vel 13 millioner kroner på skolevalgets område, hvor man kan dele det op i to hovedklumper. Den centrale del og den decentrale del. Hvis man ser den centrale del, så synes jeg jo sådan set, at det er en forholdsvis fornuftig overskridelse, der er foretaget på det område, fordi at det var jo de penge, der blev til overskud, da der var lockout sidste år, som så i år bliver fyret af på at lave forberedelsespladser til lærerne. Det tror jeg sådan set, vi alle sammen er enige om. Det er sådan set en god og fornuftig måde, og det er sådan set fuldstændig på linje med det, økonomiudvalget også tidligere sagt, nemlig at de penge, der blev til overs i lockouten, de skal bruges på skolerne. Det er ikke nogen, vi skal stoppe ned i et hul, de skal bruges på skolerne, og det gør vi jo sådan set på den her måde. Hvis man ser på de decentrale budgetter, så er billedet det helt enige i noget mere broget. Men igen, så kan man måske dele det op og sige, at det, der handler om engangsinvesteringer i relation til reformen, der kan være nogle gode, fornuftige tiltag i det. Blandt andet har vi jo haft fokus med reformen på at sige, at jamen, eleverne skal bevæge sig meget mere. Fra at de har skulle sidde stille på stolen, skal de nu til at bevæge sig. Og det, nogle steder har det krævet nogle engangsinvesteringer. Og det er der jo også plads til, som Mikkel Dagmose var inde på, med decentraliseringsprincipperne. Altså at skolerne må gerne spare op i nogle år og få brug mere i nogle andre år og omvendt. Men der, hvor det er, at jeg synes, der er grund til at hæve øjenbrynet, det er jo, hvis det er, at man begynder at bruge drift, eller bruge opsparet overskud, eller bruge i det hele taget lave underskud, når det handler omkring driftsområder, hvad enten det er på fritidsklubområdet, eller om det er udmøntning af arbejdstidsaftalen. Og det er altså problematisk. Så der skal være lov til at lave investeringer nogle år, lave opsparinger nogle år, lave underskud nogle år, men det er skråplan, hvis det er, at driften, eller der bliver finansieret drift med overskud og underskud. Og det her sker jo til med på et tidspunkt, hvor vi i byrådet har afsat 10 millioner kroner ekstra til skolerne, hvilket jo rent faktisk er mere, end der er aftalt i den rammeaftale, der er lavet mellem regeringen og kommunerne. Så vi har faktisk overfinansieret, kan man sige, skolereformen i Middelfart Kommune, og derfor er der ekstra meget behov for, at man så kan overholde de budgetter, der bliver lavet i den forbindelse. Så vi skal altså sikre, at skolerne fremover ikke kommer ud i noget tilsvarende mere forbrug, og der er sat ind med en lang række emner. For det første, så er der 6 skoler, der skal lave skriftlige handleplaner med skolechefen her senest midten af december måned, om hvordan det er, de får afviklet det underskud, der er skabt. Og det kommer så lidt an på, hvor store underskud der er, hvor lang tid de har at høvle det af over, men det bliver i de skal bringes ned underskud i løbet af 2 til 5 år. For det andet, så har skolerne fået at vide, at det budget, der ligger i 2015 på skolerne, skal overholdes isoleret set. Altså, hver eneste skole skal overholde det budget, den budgetramme, der er givet i næste år. Så er det pointeret, at opsparet overskud ikke fremover kan bruges til løbende drift. Og det er jo også noget, vi i byrådet, kan man sige, er meget opmærksom på, når vi laver budgetter, men det skal skolerne selvfølgelig også være. Og for det fjerde, så har vi sagt, at hvis en skole vælger at bruge et overskud, eller hvis en skole har brug for at fremrykke investeringer, det kan der godt være behov for, så skal det koordineres mellem skolerne, så skoleområdet samlet set ikke opnår, eller altså samlet set overholder de budgetter, der er. Samlet set, der har jeg tiltro til med den her plan, at den her lidt strammere styring af økonomien på skolerne, det vil sikre, at skolerne også fremover kan overholde deres budgetter. Skolereform, det er jo en stor reform, der kræver plads, og der kræver tid til, at skolerne kan komme på plads, både pædagogisk og økonomisk,
Og man siger jo som tolvfingerregel, at reformer af den her store størrelseorden, det kan godt tage nogle år at lande. Og jeg synes også, vi skal give skolerne den fornødne tid, men også sørge for, at vi ikke lader dem i stikken ved at lade dem være uden for styring også på økonomien. Birgitte Tilma. Jamen hos Venstre, der er det jo også skoleudvalgsøkonomi, der har faldet os mest i øjnene ved den her budgetopfølgning. Vi har gennem skoleudvalget fulgt nøje med i, hvad der er sket her, og ser også mest på, at der er allerede sat handleplaner og initiativer i gang, for som borgmester var inde på, så er den økonomistyring, vi længe har haft glæde af, at vi kan styre fremad i tiden og investere der, vi gerne vil investere, meget afgørende for vores udvikling i kommunen. Vi ser selvfølgelig gerne, at den her decentrale økonomi, som skolerne har, at den kan vi blive ved med at have, for det er der, hvor beslutningerne de tages allerbedst. Men vi er også nødt til at følge situationen nøje og være sikre på, at den her reform den ikke tager overhånd. Der er rigtig mange ting, der bliver rystet rundt på, og mange nye ting og mange nye tiltag, der skal sættes i gang. Men der skulle også gerne være penge til det, vi rigtig gerne vil med den folkeskole, vi har på kommunen. Så vi følger op på det og holder øje med, at de her handleplaner og initiativer, de så også rent faktisk har effekt. Prøv at hjælpe de skoleledere, der skal hjælpes, og så må vi følge det hen ad vejen. Ja, med disse bemærkninger, så har vi fjerde budgetopfølging til efterretning. Ja, vi har haft besøg af et par piger nede fra selvhjælpsgruppen, og de fortalte om, hvordan man arbejder i den der selvhjælpsgruppe. Og det er ret spændende, og det kan jo komme rigtig mange til gode her i Middelfart. Men prøv at høre med. Ja, velkommen til jer. Jeg vil gerne have, at I repræsenterer jer selv. Og det kan I gøre ved at fortælle os, hvad I hedder. Ja, tak for velkomsten. Jeg hedder Anna Lytken, og jeg er formand for selvhjælp i Fredericia Middelfart. Og jeg hedder Annie Karen Petersen, og jeg er leder i Selvhjælp Fredericia Middelfart, og så er jeg frivillig i Vågehjælpen i Middelfart. Det lyder godt. Og så er der et ord, som jeg kan se her. Humlen i livet er frivillig arbejde. Og det er det, I står for. Ja, og det vil jeg gerne sige et par ord om. Jeg synes, det er vældig vigtigt at bruge sig selv, bruge de ressourcer, man har, til gavn for andre. Fordi det bliver til gavn for en selv også. Når man føler, at man kan være med til at hjælpe et andet menneske, så højner det ens livskvalitet. Det er klart. Ja. Men det er også derhen, hvor vi siger, jamen, når man henvender sig til jer, så er det fordi, man har brug for noget hjælp. Ja. Og vi har faktisk 62 frivillige i vores forening. Frivillige, som ser lidt specielle ud i vores forening, der kigger vi efter frivillige, som har store ører og en lille mund, og som har hjertet på rette sted. Yeah. Fordi så kan vi nemlig lytte til mennesker, som pludselig står i en meget svær livssituation. Og det er noget af det, som vores frivillige er rigtig gode til, og som vi holder supervisionsmøder om og giver kurser, så de frivillige, de kan lad være at give for mange gode råd, men vær der for det menneske, der har brug for, at der kommer en og lytter. Det kan jo være alvorligt, når der kommer en og siger, jeg har det ikke så godt, kan I hjælpe mig? Ja. Og hvad med? Og så vil vi sige, vil du prøve at fortælle lidt om, hvorfor du ikke har det så godt? Og vi har tavshedspligt. Det er vigtigt. Det vi taler om, hvis det er os to, der taler sammen, det kommer ikke nogen andre steder hen. Så du kan sige alt til mig. Også det, der kan være svært, og det, der gør ondt, og det, som du måske ikke vil sige til dine naboer, eller dine venner, eller din familie. Hvis man for eksempel har mistet en ægtefælle, så oplever vi tit, at den, der er tilbage, kan have svært ved at sige nogle ting til børnene, fordi der er så mange følelser involveret, og alle sørger over den, der ikke er der mere. Ja, der kan være mange tragiske situationer, ja. Men I kan jo også komme ud for, er der en, der har brug for lidt mere hjælp? Jeg tænker, hvis det er psykisk, hvad så? Skal man søge læge, eller hvad skal man? Vi har den regel, at hvis vi oplever, at et menneske har det rigtig dårligt, og vi tænker, at det kunne måske være fint, hvis den person kunne tale med sin læge om en mulig henvisning til en psykolog.
Og vi har så reglen om, at vi kan ikke hjælpe psykisk syge, og vi kan ikke hjælpe nogen, der er på stoffer. Ja, det er klart. Ja, det kan vi ikke. Og men I har så nogle muligheder, hvor I kan sige til vedkommende, enten de er på narkotika, eller det er psykisk, så skal de henvende sig et ganske bestemt sted ja, hen. Ja, det gør vi. Og vi har heldigvis igennem de 25 år, vi har lavet selvhjælpsarbejde, der har vi fået et rigtig godt samarbejde, både med Fredericia Kommune og med Middelfart Kommune. Så vi kender hinanden rigtig godt, så vi kan hjælpe hinanden. Hvis Middelfart Kommune møder nogle borgere, der har det svært, så kan de sige, at der er forskellige patientforeninger. Der er også noget, der hedder selvhjælp. Har du lyst til at gøre brug af det? Og vi kender kommunerne og har nogle nøglepersoner, vi kan ringe til og sige, at vi har en borger her, der skal have noget faglig professionel hjælp. Fordi selvom der er besparelser i velfærdssamfundet, så er det vores helt klare holdning, at vi skal ikke løse opgaver, der skal løses af fagligt personale. Vi er frivillige, og det vil sige, at vi har nogle ører at lytte med. Vi er der med vores medmenneskelighed. Vi har ikke en faglig kompetence med i rygsækken, som vi bruger, når vi er frivillige i selvhjælp. Men når jeg nu er frivillig, og der kommer folk og beder jer om at hjælpe dem, og I siger, jamen, I skal prøve at søge jeres egen læge, kan I så gå til vedkommendes læge og fortælle, hvad vedkommende person har fortalt jer? Kan I så gå ved den, han har sagt, mellemstation, inden at vedkommende selv går til sin læge? Kan I være den, der er bisidder der? Vi kunne godt være bisidder, men vi kontakter aldrig nogen andre personer. Nej, nej. Det er det mennesker, der kommer til os, som vi måske kan sige, hvad er det, du gerne vil have at vide hos lægen? Hvordan kan du spørge, hvad for nogle ting skal du have talt med lægen om, og måske hjælpe med at lave en lille dagsorden? Fordi mange mennesker går til læge, så har de glemt, hvad det egentlig er, de gerne vil have at vide, eller ikke forberedt sig. Og så mangler man lige at få svar på 3 spørgsmål, når man kommer hjem. Ja, det er klart, men der kan jo være en hel række muligheder eller umuligheder undervejs, som I kunne være, han har sagt, mellemlæge til en læge. Så I gik ned og snakkede med lægen sådan, at patienten eller den, der kommer til jer, er forberedt næste gang, han eller hun går til sin egen læge igen. Vi kunne foreslå at gå med personen ja. Og hjælpe med at udtrykke det som den, der har ondt i livet, har brug for. Ja. Det kan vi hjælpe med, men vi kan ikke kontakte lægen. Nej, nej, det er heller ikke det, jeg mener. Nej. Det, jeg mente helt præcis, det var jo, om I kunne være den person, der gik med ja. Vedkommende ned ja. Til ja. Sin ja. Egen læge. Ja. Så I kunne være, han har sagt, talerøret yes. for patienten, yes. eller hvad ja. I vil kalde ja. Ja. Ja, det kan vi. Vi har sådan et lille projekt, der hedder Følgesvende. Og en følgesvende, det er netop en, der kan gå med i nogle svære situationer. Hvis man for eksempel er flyttet til byen og skal til at lære netværket at kende og området at kende, så har vi en frivillig, der godt vil gå med nogle gange. Og sådan en frivillig kan også gå med til lægen. Sådan en frivillig kan også gå med til det, vi har, der for eksempel hedder Spise med kvinderne, ja. Som er en netværksgruppe, hvor kvinder, der er alene og ikke har nogen at spise sammen med, de laver mad sammen. Og der har vi faktisk haft nogen, der enten havde de ikke bil, eller også så hvis de ikke lige, om de kunne komme afsted til det første møde. Så har vi nogle frivillige, der kan sige, vil du med, hvis vi henter dig? Det er klart. Og vi har også brugt følgesvende i det projekt, som Anna vil fortælle om. Det hedder Spise med gutterne. Det var det første, vi startede. Og det kører både i Fredericia og i Middelfart. Og det er for enlige mænd, der har mistet deres ægtefæller. Det var fordi alle de grupper, vi kørte, ikke alle, no. Mange af de grupper var meget få mænd. Så tænkte vi, hvordan kan vi få mænd? Mænd vil hellere snikkerere eller sådan noget sammen og så snakke. Og så fandt vi ud af, at vi skulle prøve at lave en madklub for mænd, der var blevet alene. Og når de så står og laver sovs og pisker og pisker, for der må ikke være klumper i sovsen, det er meget, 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 meget vigtigt, så er det en god anledning til at snakke om det, der gør ondt. Ja. Og vi har faktisk i år har vi startet et hold ude i Ejby, og der er plads til flere. Yeah. Så der er plads til flere derude. Og det er jo netop i selvhjælps rammer, sådan at man starter med at tale om, hvad skete der siden sidst, og der er plads til at tale om det, der er svært.
Fordi ellers så kunne de mænd lige så godt gå til madlavning i aftenskolen. Ja. Men det er rigtig vigtigt, at det er under selvhjælpsrammer, så der er nogle frivillige, der også er tovholdere på det med at, kan tale om det, der er svært. Eller gå hen og stå sammen med en af dem, som måske er berørte over, at de lige mærker savnet, når de er i den gruppe. Mm. Og de mænd og kvinder, de finder jo på alt muligt. Så de har fundet på at lave fælles julefrokost, og nogen fandt på, jamen vi har ikke nogen at grille med om sommeren, vi kan høre naboerne grille. Så vi inviterer hinanden inden for gruppen til grill, så har vi også nogen at være sammen med, fordi man griller ikke sammen med sig selv. Og man bliver ked af det, når man hører naboerne have familiebesøg og venner, som sidder ude i haven om sommeren og griller og har det rart. Så det her, det skaber alle mulige netværk på kryds og tværs med mennesker. Jeg har et brændende spørgsmål, jeg sætter lige på læben af mig. Ja. Du sagde, der var nogen i Ejby, og der var ledige pladser i Ejby. Ja. Hvor henvender man så, hvis man skal have kontakt til Ejby? Kan man henvende sig til en af jer? Man kan ringe på telefon 72 10 67 73. Så sidder Kirsten ved telefonen, og så skriver hun interesseret op, både til spise med kvinderne, spise med gutterne og vores almindelige selvhjælpstilbud. Og så får hun en lille snak om, hvad er det, du har brug for? Hvad er det for et tilbud, vi har, som du kan gøre brug af? Det nummer, det får vi skrevet op, og så får vi det på. Og sådan almindeligvis, hvis der er nogen, der sætter der hjemme og siger, den der selvhjælpgruppe, den vil jeg gerne være med i. Ja. Kan man gøre det samme her? At de siger, at vi vil gerne være med? Ja. Der er plads både på at spise med gutterne og spise med kvinderne. Ja. Også til at gå ud, altså være almindelig medlem og hjælpe andre. Ja, og være frivillig. Ja, det er det, men. Ja. Undskyld. Ja, ja, men det er at ringe og snakke med Kirsten på det nummer, og så, og så kontakter hun os. Ja. Og så inviterer vi en, der vil være frivillig, inviterer vi en til kaffe sammen med Anna og mig, og så fortæller vi om, hvad det er for nogle selvhjælpstilbud, vi har til borgerne. Og så kan vi som regel mærke, at den, der gerne vil være frivillig, kunne måske tænke sig at være i spiser med kvinderne. Der kunne vi godt bruge flere frivillige. Eller også er det en, der siger, nej, jeg vil gerne være i et andet tilbud. Hvad har I så et tilbud? Jeg vil gerne have samtaler, for eksempel. Så der er flere muligheder for at blive frivillig. Man kan også blive følgesvend. Du startede i dag med at sige, jeg vil gerne annoncere på, at vi laver en julefrokost. Ja. Sammen med Ældresagen og Middelfart Kommune, så har vi tidligere fået forespørgsler på, om der blev holdt noget juleaften den 24. december for borgere, der ikke har nogen at holde jul med. Og så sagde vi, det vil vi prøve at arrangere. Og vi har 16 engagerede frivillige, der mødes juleaften kl. 15 og dækker bord og gør det rigtig, rigtig hyggeligt op i Skovgades café, plejecenteret. Skovgade i caféen, og så kan gæster komme og holde jul sammen med en masse andre mennesker. Og man får rigtig lækker julemad, and og flæskesteg og risalamande med gaver, og vi har fået sponsoreret af byens handlende en masse chokolade og knas og gaver til dem, der kommer juleaften. Og der er plads til flere, så endelig, hvis der er nogen, der ikke har nogen at være sammen med juleaften, så tag telefonen og ring til os. Vi ved desværre, at det er at ringe ind og melde sig til. Så skal vi lige til det specielle arrangement have et telefonnummer. Ja, det har jeg nede under sig. Er det okay, at det får jeg går vi ned lige, og henter det? Ja, lige i orden. Ja. Men ved du hvad, vi vil bare sige tusind tak, fordi I vil være med. Og jeg håber, vi har gjort et eller andet. Godt. Yeah. Det er jeg sikker på, I har. Tak fordi vi måtte komme. Fordi vi måtte komme. Det var så lidt. Ja, vi har en gang imellem sådan en kort besked, kan man godt kalde det, fra Dan Jørgensen. Og dengang her, der har han så været ude at fiske, så kig med på det. Hej med jer hjemme på Fyn. Jeg står her på mit kontor i Fødevareministeriet.
Forleden var jeg faktisk hjemme på øen og med nogle lystfiskere ude og elfiske. Hvad betyder det? Ja, det betyder, at man går igennem vandet med sådan et apparat, som bedøver fisken, så man kan tage den op, så man kan tage æggene ud af hundfiskene og sæden ud af hanfiskene, blande det og opdrætte 10.000 vis af små ørder, som man så kan sætte ud igen. Det er rigtig godt for lystfiskeriet på Fyn. Det er noget af det, vi støtter her fra ministeriet, men en af grundene til, at jeg var der, var også fordi, at lige nok i den dag præsenterede jeg en ny vision for lystfiskeri. Det er en vision, som kommer til at betyde rigtig, rigtig meget for Fyn. På Fyn er der tusindvis af mennesker, der har det som deres hobby at komme ud i naturen og fange nogle fisk, og det synes jeg er rigtig godt. Det synes jeg, vi skal bakke op om. Vi skal også bakke op om alle de ildsjæle i de lokale foreninger, som kæmper for lystfiskeriet. Men det er faktisk også en god økonomisk forretning for Fyn. Hver gang der bliver hævet en havørred op af vandet, så har økonomer regnet ud, at det tilbringer økonomien på Fyn 4300 kroner i indtægter, fordi de køber greje, overnatninger, går på restauranten, mad, alt sådan noget. Så det er noget, vi rigtig gerne vil støtte. Det, som den her nye vision indeholder, det er for det første, at vi forbyder, at de store skibe kan trawle på nogle af de mest følsomme områder, hvor fiskene de formerer sig. Det er rundt omkring i Lillebælt for eksempel, men rundt omkring Fyn på flere destinationer. Dertil kommer en fordobling af indsatsen omkring fiskerikontrol og en lang række andre ting, som alle sammen vil styrke lystfiskeriet i Danmark og styrke lystfiskeriet på Fyn. Så hvis du er sådan en, der godt kan lide at komme ud med snøren, så får du det altså endnu bedre i fremtiden på Fyn. Jeg håber, I har det rigtig godt derhjemme. Hej. Ja, så har vi været ude på Walker, og der har vi mødt Hjort og hans venner. Rigtig god musik. Bare hør med. Hjertelig god aften alle sammen, og velkommen til det her fantastiske støttearrangement. Mit navn det er Mark Hjort. Jeg er daglig bruger af musikhuset Walker her. Jeg bruger alle mine dage på det herude, og har fået den for fantastiske fornøjelse at skulle spille for jer i aften. Det er min anden koncert nogensinde, så må jeg lige bære over med mig, hvis det er helt hen i vejret. Den første sang, jeg vil spille for jer, det er en sang, der hedder Tall Little John. Og det er en sang, jeg har skrevet til en rigtig god ven. Thank you.
storm up in air brings him anywhere, brings him along the road once again. Tall little John from outer space, been out from home, been the right place. Jeg vil spille for jer. Det er den eneste sang i dag, jeg vil synge på dansk. Og den hedder Livet. Jeg kom til gaden, dengang du lå inde på fødegangen i Alborgslån. Jeg var hunderad, jeg var nervøs og bange for livet, så jeg frøs. Hvordan skulle jeg leve mit liv, at nu hvis jeg ikke tænkte det, kan livet gå sådan, vil jeg blive en rigtig mand. Jeg ved ikke helt om jeg kan lide det, det skal jo gå. Livet skal jo gå, det kan du vel nok forstå. Som vi skal nå, så vi må ikke gå i stå. Nej, nu hvor pengene de er blevet små, må vi leve på må og få. Jeg ved ikke helt om jeg kan lide, det skal jo gå. Ting vi skal nå, så vi må ikke gå i stå. Jeg skal passe på min vej, så det med dig, det må blive nej. Det kan du vel nok forstå. Der er så mange ting jeg skal nå, men livet går sådan, vil jeg blive en rigtig mand. Jeg ved ikke, om jeg kan blive, det skal jo gå.
Tusind tak til jer. Næste sang, jeg vil spille for jer, det er en sang, jeg har skrevet. Jeg er gået på højskole, og vi synger rigtig mange højskolesange hver dag. Og så tænkte jeg, hvorfor ikke skrive min egen? Så det har jeg prøvet. Og den hedder Stank With Me. Det lyder sådan her. Sitting all alone, I don't want to go. Have nothing to do, enough to care about. How would it look like if I didn't care? That's something, something to share. I really don't know. A change's gonna come, so don't give up. The sun will shine and the rain will stop. Won't climb up to the big mountain top. Take a ride down the rainbow and speak the things you want, and take your trip back to the place where you belong. Come on, stand with me. The sun is much brighter on the other side of the bridge. If you believe in yourself, you will find whatever you're looking for in your life. Peace in the world is what I want. Take it together and live like we won't. Make a change, change for a better world now. Before it all's too late, before it's gone. Come on, get on, make a difference today. Come on, stand with me now. The sun is much brighter on the other side of the bridge. If you believe in yourself, you will find whatever you're looking for in your life. Come on, stand. I alle sammen skal give en stor hånd til Stefan Jebsen og Nicolas Jensen. De skal hjælpe mig op. Klap dem op. Tak. Thank you.
you into the grave. I want the best for you, so holding back for to pray. Father, please, need you to sing me. Life does not look like the way it should be. Father, please, don't you know? Sometimes you better let go. Let go. And it out of your mind. I'm still the same boy, but just too far away. I'm just aware and heard you all day say, this is my only life and I know what to do. Live like the last day of my life. Try something new. Sangen vi gerne vil spille, den hedder Ain't Got No Money, og den passer sådan set rimelig godt på mit eget liv, her for tiden i hvert fald. Den kommer her. Alright.
be alright. Cause I know, vi har et sidste nummer, vi gerne vil spille for jer, inden Rolling Bones skal på. Og hvad siger du? Ja, hvad siger du? Det hedder I'm the Man. Og jeg ved ikke, om jeg har skrevet det om mig selv. Det må I så, jer der kender mig i hvert fald, tage til vurdering. Tak skal I have alle sammen.
Og så afslutning, det var hvad vi havde valgt at sende denne tirsdag, må det blive. Ja. Ja, så slutter vi for denne gang, og håber vi kommer igen. Eller det, nej, det er noget vrøvl, det her. Du kan også sige, det var så det for denne gang. Vi ses igen på fredag. Ja, ja. Eller andet. Ja, det var så, hvad vi havde valgt at sende i dag, men vi ses igen på fredag. Udsendelsen blev sponsoreret af Kvickly. Har du en god idé eller en rigtig god historie, som du gerne vil have vist i lokal-tv, så ring på 64 41 40 20. Vi er her for din skyld.